Velkommen til. I dag dykker vi ned i et emne, som virkelig fylder meget hos mange, der venter sig. Hvad skal man egentlig spise, og hvad skal man måske holde sig lidt fra? Det kan jo føles som en ren jungle af kostråd, og nogle gange peger de en dag i hver sin retning. Så ja, det er let at blive lidt forvirret. Derfor har vi kigget i en hel stak kilder for dig. Vi taler officielle anbefalinger fra Fødevarestyrelsen, Sundhedsstyrelsen, diverse artikler, interviews med diætister og andre eksperter. Målet er at give dig et samlet overblik. Vores mission i dag er simpelthen at trække de allervigtigste pointer ud, så du kan føle dig bedre klædt på ernæringsmæssigt gennem alle faserne, altså trimester for trimester. Okay, lad os folde det her ud. Præcis. Det handler om at give dig nogle brugbare pejlemærker, så du kan træffe gode valg for både dig selv og den lille, baseret på den viden, vi nu engang har i dag, uden at det kammer helt over i stress og bekymring. Og så er det altså bare centralt at huske det, understreger kilderne også, at alle graviditeter jo er forskellige, så se det her som en guide, og husk altid at snakke med din egen læge eller jordemoder om de specifikke ting. God pointe. Lad os starte med selve fundamentet. Et råd, der går igen overalt, det er jo spis varieret. Men hvorfor er det lige ekstra vigtigt, når man er gravid? Ja, men variation er nøglen af flere grunde. Først og fremmest så sikrer det jo, at du får et bredt spektrum af alle de nødvendige næringsstoffer. Altså vitaminer, mineraler, sunde fedtsyrer osv. Men variation har faktisk også en anden vigtig funktion. Det minimerer risikoen for at få for meget af potentielt uønskede stoffer. Okay, hvad kunne det være? Ja, altså kilderne nævner for eksempel uorganisk arsen i ris eller tungmetallet cadmium i solsikkekerner. I små mængder er det slet ikke problematisk, men ved at spise varieret, så undgår du ligesom at få for meget af én bestemt ting. Okay, det giver god mening. Så grundlaget af de her officielle kostråd, spis planterigt, varieret, ikke for meget. Men kilderne siger også, at man skal justere lidt under graviditeten. Man skal skrue op for den sunde mad, forstår jeg? Helt rigtigt. Dit behov for vitaminer og mineraler, det stiger faktisk ret markant. Mens dit kaloriebehov, det stiger kun gradvist. Okay. Så det betyder, at fokus skal ligge på kvaliteten af de kalorier, du indtager. Hver bid tæller ligesom mere, kan man sige. Kilderne anbefaler generelt at skrue op for det grønne. Sigt efter mere end de sædvanlige 600 gram frugt og grønt, og lad gerne størstedelen være grøntsager, især de grove og mørkegrønne. Der er også fokus på flere bælgfrugter, gerne omkring 100 gram tilberedt om dagen. Og mere fuldkorn prøver at ramme de der cirka 90 gram dagligt. 90 gram fuldkorn? Ja. Og fisk er jo stadig vigtigt, et par gange om ugen, især den fede slags som laks, sild, makrel, og så selvfølgelig æg, magre mejeriprodukter og sunde fedtstoffer fra olier og nødder for eksempel. Det leder mig direkte til den der klassiske myte om at skulle spise for 2. Det lyder jo ikke helt sådan, når du siger, at kaloribehovet kun stiger gradvist. Nej, lige præcis. Den myte, den holder altså ikke rigtig vand. I første trimester, der er der faktisk stort set ikke brug for ekstra kalorier. Måske hvad der svarer til en enkelt ekstra frugt om dagen, hvis overhovedet. Virkelig, ikke mere. Først i andet trimester stiger behovet en smule til, hvad der svarer til et solidt mellemmåltid, og så en frugt ekstra. Omkring 340 kalorier. Okay. Og i tredje trimester, der er behovet så lidt større igen, svarende til måske 2 gode mellemmåltider og en frugt, sådan cirka 450 ekstra kalorier om dagen. Så det er jo langt fra dobbelt op. Nej, det er det virkelig ikke. Okay, så mere af det sunde, men ikke nødvendigvis meget mere mad her i starten. Skal man så samtidig aktivt skrue ned for noget? Ja, det handler om at begrænse de ting, der giver det, man kalder tomme kalorier eller potentielt uønskede stoffer. Det vil sige, det søde, det salte og det fede. Klassikerne. Ja, de officielle kostråd, som jo også gælder for gravide, har den der tommelfingerregel om højst 5 håndfulde snacks og søde sager om ugen. Og husk lige, det er din egen hånd, der er målestokken her. God detalje. Og søde drikke, det gælder også lightsodavand og juice, de bør også begrænses kraftigt. Anbefalingen lyder på maks 1 sød drik om ugen. 1 om ugen? Ja, og højst 100 ml juice om dagen. Det er jo både på grund af kalorier og syreskader på tænderne, men også fordi de søde sager lidt optager pladsen for den mad, der rent faktisk giver dig og babyen næring. Ja, selvfølgelig. Så sluk primært tørsten i vand, sigt efter sådan 1 til 1,5 liter væske dagligt i alt. Okay.
Og vægten, det er jo også noget, mange gravide tænker på. Hvad siger kilderne om det? Skal man veje sig hele tiden? Nej, det tror jeg ikke, man skal. Men en passende vægtøgning er vigtig. Og hvad der er passende, det afhænger jo helt af din vægt, før du bliver gravid. Det er virkelig et evne, du bør tage op med din jordmoder for at få individuel vejledning. Okay. Men kilderne er meget klare på én ting. Graviditet er ikke tidspunktet at gå på slankekur. Overhovedet ikke. Fokus skal udelukkende være på at spise sundt og næringsrigt. Og et godt tip er jo at bruge hjælpemidler som nøglehulsmærket og fuldkornslogoet i supermarkedet. De gør det altså lidt lettere at vælge de sundere alternativer i en travl hverdag. Gode konkrete råd. Men selvom man spiser sundt og varieret, så anbefaler myndighederne alligevel nogle helt specifikke kosttilskud. Hvad er det for nogen, og hvorfor er de egentlig nødvendige? Det er rigtigt. Altså, selv med en virkelig god kost, kan det være svært at få dækket behovet for visse næringsstoffer helt. Derfor er der 4 specifikke tilskud, som anbefales stærkt. For det første, folsyre, også kendt som folin, det er 400 mikrogram dagligt, og ideelt set starter du allerede, når du planlægger at blive gravid, og så fortsætter du til og med den 12. uge. Okay, helt fra start. Ja, for folsyre er helt afgørende for den tidlige celledeling og udviklingen af fosterets nervesystem. Tilskuddet nedsætter markant risikoen for neuralrørs defekt hos barnet, så det er super vigtigt. For det andet, D-vitamin. Det er 10 mikrogram dagligt gennem hele graviditeten og faktisk også i ammeperioden bagefter. Hele vejen igennem. Ja, D-vitamin er essentielt for, at kroppen kan optage kalk og dermed jo afgørende for både dine og barnets knogler. For det tredje, jern. Her anbefales 40-50 mg dagligt, og det er fra 10. graviditetsuge. Fra uge 10. Præcis. Behovet stiger, fordi din krop producerer meget mere blod for at forsyne både dig og barnet, og jern er jo en vital del af de røde blodlegemer, der transporterer ilt rundt. Et godt tip fra kilderne her er at tage jerntilskuddet mellem måltiderne, gerne sammen med noget C-vitaminrigt som et glas appelsinjuice. Det forbedrer optagelsen markant. Smart. Ja. En mulig bivirkning er jo forstoppelse, det ved mange. Men det kan ofte afhjælpes med masser af fibre, altså fuldkorn, frugt, grønt og rigeligt med vand og så bevægelse. Okay. Og det 4. tilskud? Det er calcium, altså kalk. Anbefalingen lyder på 500 mg dagligt gennem hele graviditeten og ammeperioden. Men her er der lige en vigtig nuance. Nå. Tilskud er kun nødvendigt, hvis du ikke får nok gennem kosten. Fødevarestyrelsen siger, at hvis du dagligt spiser eller drikker, hvad der svarer til ca. 250-300 ml mælk eller surmælksprodukt, plus en skive ost på ca. 20 gram, så er dit behov sandsynligvis dækket. Okay, så hvis man drikker et stort glas mælk og spiser en ostemad? Ja, cirka deromkring. Hvis du ikke spiser ost, skal du have lidt mere mælkeprodukter. Behovet stiger også lidt igen, når du ammer. Men det er noget, man kan tale med sin læge eller jordmoder om, hvis man er i tvivl. Kalk er selvfølgelig afgørende for opbygningen af barnets skelet og for at passe på dine egne knogler. Det er altså en ret specifik liste. Folsyre, D-vitamin, jern og måske kalk. Er det så vigtigt, at man holder sig kun til de her 4? Altså ikke tager andre vitaminpiller eller kosttilskud? Ja, det understreger kilderne meget, meget tydeligt. Man bør undgå andre kosttilskud, især dem, der indeholder urter eller forskellige plantedele. Som for eksempel? Kilderne nævner eksempler som ginseng, prikbladet paikon, hellig basilikum, det kan man finde i tulsi-te og ashwagandha. Årsagen er egentlig ret simpel. Man ved simpelthen for lidt om, hvordan de her stoffer påvirker fosteret, og man vil ikke tage nogen chancer. Nej, selvfølgelig. Så hold dig til de 4 anbefalede. Folsyre, D-vitamin, jern og eventuelt calcium. Okay, det giver rigtig god mening. Lad os så prøve at kigge lidt på de forskellige faser af graviditeten. Er der noget særligt, man skal være opmærksom på rent ernæringsmæssigt i, lad os sige, første trimester? Ja, altså i første trimester sker der jo utrolig meget med den lille spire derinde, selvom det måske ikke kan ses udenpå endnu. Her lægges fundamentet for rigtig mange af barnets organer. Folsyre er, som vi lige har talt om, jo helt central i de første 12 uger for at støtte den sunde udvikling af hjerne og rygmarv. Derudover fremhæver en af kilderne vigtigheden af DHA. Det er en essentiel omega-3-fedtsyre. Den spiller en kritisk rolle i udviklingen af barnets hjerne- og nervesystem.
DHA, okay. Og hvor får man det fra? Det får du primært fra fedtfisk. Laks, makro, sild. Så fisk er godt, men husk lige begrænsningerne for rovfisk og hold det samlede indtag under 350 gram om ugen for at undgå for meget kviksølv. Okay, 350 gram i alt. Ja. Hvis fisk slet ikke er dig, så nævnes algeolie, tilskud eller omega-3 beriget æg som alternativer. Og så begynder jern også at blive vigtigt allerede her, fordi din blodvolume øges. Gode kilder udover tilskuddet fra U10 er jo rødt kød, linser, bønner, tofu og så en lille sjov detalje fra en kilde. Mørk chokolade indeholder faktisk også en smule jern. Ha! Se, det var en god nyhed. Selvom det nok ikke dækker behovet helt. Nej, desværre ikke. Men lidt har vel også ret. Absolut. Men hvad så, når vi bevæger os ind i andet trimester? Hvad er i fokus der? I andet trimester, der tager udviklingen af barnets skelet og muskler for alvor fart. Derfor rykker kalk og D-vitamin helt i centrum. Okay, I to arbejder jo tæt sammen. D-vitamin er nødvendigt for, at kroppen effektivt kan optage den kalk, du får fra kosten eller et eventuelt tilskud. Gode kilder til kalk er jo som nævnt mejeriprodukter, men også grønne bladgrøntsager, selvom optagelsen herfra kan være lidt lavere, bønner og visse typer tofu, der er lavet med calciumsulfat. Det kan man tjekke på varedeklarationen. godt tip. Og D-vitamin får vi jo lidt fra solen om sommeren, men ellers fra fed fisk, æggeblommer og D-vitaminberigede fødevarer som nogle mælketyper. Og så er det selvfølgelig fortsat vigtigt at holde fast i jernindtaget, både fra kosten og fra tilskuddet. Godt. Så er vi nået til 3. trimester. Spurtet mod mål, kan man sige. Hvad skal der særligt fokus på her, ifølge kilderne? Her er der ligesom 3 overordnede ernæringsmål ifølge kilderne. For det første, fortsat at bygge stærke knogler hos barnet, så kalk og D-vitamin er stadig vigtige. Stadig knoglerne. Ja. For det andet, at støtte dit eget immunforsvar, som godt kan være lidt presset her sidst i graviditeten. Og for det tredje, generelt at understøtte den kraftige vækst hos babyen. Her fremhæves C-vitamin. Det er vigtigt for dannelsen af kollagen, som er bygsten i bindevæv. Det øger også jernoptagelsen markant, og så peger nogle studier faktisk på, at det måske kan bidrage til at forebygge for tidlig fødsel. Okay, C-vitamin. Hvor finder vi det? Det finder du jo i ting som jordbær, broccoli, peberfrugt, citrusfrugter. Masser af gode kilder. Dit proteinbehov stiger også mærkbart i denne fase. Det er for at understøtte den hurtige vækst og især hjerneudviklingen hos barnet, så sørg for at få nok protein. Fra kød, fisk, æg. Ja, magert kød, fjerkræ, fisk, æg, mejeriprodukter. Men også rigtig gerne fra plantebaserede kilder som bælgfrugter, nødder, frø og fuldkorn. Variation er igen godt her. Til sidst nævnes selen også som vigtigt i 3. trimester. Det er en antioxidant, der understøtter fosterudviklingen og immunforsvaret. Selen. Hvor får man det fra? Paranødder er kendt for at være en superkilde, men spis kun et par stykker om dagen, for de indeholder meget selen. Det findes også i fisk, skaldyr, æg og fuldkorn. Okay, spændende. Nu kommer vi så til det punkt, som rigtig mange gravide nok grubler allermest over. Hvad er det, man absolut ikke må spise, og hvad skal man bare være lidt forsigtig med? Det kan godt virke som en lang og lidt skræmmende liste. Kan vi prøve at gruppere det lidt for at få overblik? Det er en rigtig god idé, for listen kan virke lidt uoverskuelig. Lad os prøve at gruppere de ting, du helt bør undgå, efter hvorfor man skal undgå dem. Det giver måske bedre mening. Super. Okay, først er der risikoen for bakterier og parasitter som listeria og toxoplasma. De kan jo være skadelige for fosteret. Det betyder, undgå råt eller ikke gennemstegt kød. Altså ingen tartar, ingen røde bøffer. Og smag heller ikke på rå fars, når du laver mad. Vigtigt. Ja. Undgå at pasteuriseret mælk og bløde råmælksoste. Tjek altid mærkningen, især på udenlandske oste. Hårde oste og pasteuriserede bløde oste er helt okay. Og så generelt, vær ekstra omhyggelig med køkkenhygiejne. Vask hænder, skærebrætter osv. God hygiejne. Check. Hvad ellers? Så er der risikoen for tungmetaller og miljøgifte. De kan ophobes i kroppen og potentielt skade barnets udvikling, især hjernen. Derfor undgå de store rovfisk som tunbøffer, sværsfisk, haj, helleflynder osv. Alle de store. Ja. Begræns også østersølaks kraftigt, maks 125 gram om måneden på grund af dioxinet PCB, det stoffer, der ophobes i fødekæden. Men de fleste laks i handlen i Danmark er opdrættet og er okay.
Undgå også indvoldte fra rejer og det brune kød i krabber. Det er på grund af cadmium. Okay, det var tungmetallerne. Andre grunde til at undgå noget? Ja, så er der visse fødevarer, der indeholder naturligt høje niveauer af specifikke stoffer, som kan være skadelige i store mængder under graviditet. Det gælder for eksempel lever, levertran og paté. Det er på grund af et meget højt indhold af A-vitamin. Leverpostej i små mængder er dog okay. Lidt leverpostej går an. Ja, visse typer tang, som arame, wakame, kombu, de har et ekstremt højt jodindhold, som kan påvirke skjoldbruskkirtlen, så dem skal man undgå. Nori-tang til sushi er okay i begrænsede mængder. Rødbedeshots nævnes også af forsigtighed på grund af et højt nitratindhold. Okay, og den sidste gruppe? Ja, endelig er der ting med specifikke risici eller ukendt effekt. Og her er alkohol jo det helt store absolutte no-go. Der er ingen sikker nedre grænse. 0 alkohol. 0 tolerance. Præcis. Ingefærshots og ingefærtilskud frarådes af DTU på grund af en mulig, men ikke fuldt belyst risiko. Og som vi nævnte før, undgå alle andre kosttilskud end de 4 anbefalede. Nogle kilder nævner også at begrænse mad på dåse af forsigtighed på grund af stoffet BPA, der kan findes i lakken indeni. Og selvfølgelig, tobaksrøg, både aktiv og passiv rygning, er skadeligt. Det var en rigtig god måde at få overblik på. Tak. Hvad så med de ting, man godt må spise, men hvor man skal holde lidt igen med mængden? Ja, her handler det om moderation. Lad os tage dem. Hold dig under 200 mg om dagen. Det svarer cirka til 2 kopper almindelig filterkaffe. Men husk, det findes jo også i te, cola og kakao. Chokolade også lidt. Ja, også lidt i mørk chokolade. Fosteret nedbryder koffein meget langsommere end voksne, så især sidst i graviditeten kan det være en god idé at skære lidt ned. Og undgå helt energidrikke. Okay, maks 2 kopper kaffe. Cirka. Lakrids. Maks 50 gram om dagen. For meget lakrids kan påvirke blodtrykket og give væskeophobning. Maks 1 almindelig dåse om ugen. Og undgå den hvide tun, altså albacore-tun, da den indeholder mere kviksølv. Kun den almindelige dåse tun. Ja, kødpålæg og koldrøget grevet fisk. Her lurer listeria-risikoen jo, hvis produkterne ikke er helt friske, så spis dem kun, når de er nyåbnet og i rigtig god tid inden udløbsdatuen. Vær opmærksom på holdbarheden efter åbning. Spis det hurtigt. Lige præcis. Honning, det er okay for dig som gravid, men giv dig aldrig til børn under 1 år. Det er på grund af risikoen for spædbarnsbotulisme, og så søde drikke, inklusiv light og juice og salt. Som vi talte om tidligere, begræns det kraftigt. Perfekt. Tusind tak for den grundige, men nu føles det meget mere overskuelig gennemgang. Hvis vi lige skal koge essensen ned til de allervigtigste takeaways for dig, der lytter med derude. Ja, altså, det vigtigste er nok, spis varieret. Brug de officielle kostråd som en god grundbase, men skru op for de næringsrige, planterige fødevarer, altså grøntsager, frugt, fuldkorn, bælgfrugter, og så skru gradvist op for mængden af den sunde mad i takt med, at graviditeten skrider frem, især i 2. og 3. trimester. Og husk at supplere med de 4 vigtige tilskud: folsyre i starten, D-vitamin og jern gennem det meste af forløbet, og så eventuelt kalk, hvis din kost ikke lige dækker behovet. Lige præcis. Og samtidig er det jo vigtigt at kende til de fødevarer, der helt skal undgås på grund af de her specifikke risici, listeria, toxoplasmose, kviksølv, for meget A-vitamin. Og så husk at begrænse de andre ting på listen, som lakrids og koffein, men uden at det bliver en besættelse. Sund fornuft er vigtig. Ja, det er en god pointe. Gode råd fra kilderne er også at lytte til din krop, spis regelmæssigt, især hvis du døjer med kvalme, og giv plads til sunde cravings, hvis de melder sig. Brug gerne de der hjælpemidler som nøglehullet og fuldkornslåget, når du handler ind. Og så den allervigtigste gentagelse, tror jeg. Tal med din egen læge eller jordmoder. De kender dig og din situation og kan give den bedste personlige vejledning. Det handler virkelig om at finde en god balance. At være velinformeret og træffe fornuftige valg, men uden at blive stresset over alle detaljerne. Præcis. Tusind tak, fordi du lyttede med til den her dybdegående snak om kost under graviditeten. Vi håber, at det har skabt lidt mere klarhed og måske også tryghed i den store informationsjungle derude. Og her til allersidst en lille tanke til dig, som er inspireret af en af kilderne. Vi har talt rigtig meget om næringsstoffer og risici og alt det praktiske. Men vidste du, at dit barn begynder at udvikle sin smagssans inde i maven allerede omkring 6. måned? Nej, virkelig? Ja. Fosteret kan faktisk opfatte aromaer fra den mad, du spiser via fostervandet.
Så hvordan kan din egen nydelse ved at spise varieret og smagsfuldt må være med til at forme dit barns fremtidige madglæde og åbenhed over for nye smage, allerede inden I overhovedet mødes? Det er da bestemt stof til eftertanke. En fin måde at slutte af på. Pas rigtig godt på dig selv derude.